Helle er alene hjemme. Hun keder sig. Men pludselig er det som om, der er noget, der bevæger sig. Noget inde i sofaen. Følg med den dag, Helles sofapude blev levende, og Helle nær var død af skræk. Men det viste sig, at hun i virkeligheden havde fået en ny ven. Thank you.